Jamen, velkommen til. Jeg er lige på vej ind fra foder, og der vil jeg lige vise en lille tam-tam, vi har. Ham her, Jakob og mig. Og man kan ikke helt se det her, fordi lyset det lige er sådan halvt modlys. Men han står sådan ligesom og løfter lidt på fødderne og vipper lidt med hovedet osv. Han ved godt, der skal til at være med. Men nu er det også sådan, at han holder ufattelig meget af værdi, som han bor sammen med. Og så jeg er fremmed inde i hans hjem. Og det betyder, at jeg skal købe mig frem. Fordi ellers så ender det galt. Og jeg skal ikke vende ryggen til ham, fordi så ender det også galt. Men vi vil lige prøve at gå ind og se, hvad der sker, og hvordan han nu reagerer. Og jeg har selvfølgelig noget foder med. Han sidder klar. Så går jeg lige lidt hurtigt ind. Og så sidder han så her. Og så puster han sig lidt op. Prøv at se her. Kan du bestikkes? Værsgo, der er en jordnød. Og det er en varmebehandlet jordnød. Så har jeg købt mig lidt tid til at fodre, at han vil være det. Så vi fodrer lige lidt her. Værsgo, værdig. Får du lige lidt mad. Så du lige får en jordnød også. Værsgo. Og nu er vi så nået dertil, hvor jeg skal flytte mig. Men sådan kan en fodring jo godt foregå, fordi en fugl er her hos mig, så behøver den jo ikke ubetinget at elske mig helt vildt. Han har et fantastisk liv her i volieren. Han flyver. Han er glad ved værdig, der er gang i ham. Vi kan omgås hinanden, når vi gør det med respekt. Men jeg håber, I fik lidt ud af det her, på grund af, at lyset ikke lige er det bedste her, fordi vi drejer rundt med modlys og medlys. Så det var lige et lille klip.